Hej, jeg står her nede på vores anlæg nede på Rohavej, og vi har opsat sådan en fire flotte container, og de står herinde i en grund. Det er fordi, vi har startet det her projekt, der handler om at være grønne sammen med nogle gode partnere. Det vi gør, det er, at man tager sit brugte sportsudstyr, ligesom mig, som enten du kan finde containerne enten hernede på Rohavej eller ude hos vores samarbejdspartnere. Så tager du dit brugte sportsudstyr, lægger den i en af de her container her, og til fordel for det kan du indløse en billet, som kan findes inde i containeren. Den billet, den kan du bruge til vores næste hjemmekamp mod OB. Så lad os være grønne sammen og støtte os næste hjemmekamp mod OB. Tak.